Hej og velkommen ind i stuen hos Karina og Malene. To på pindene. Det er vores andet afsnit, så vi håber selvfølgelig, at I stadigvæk kigger med derude, og vi er glade for at være her igen. Ja, jeg hedder Karina, som sagt. Jeg bor i Slangerup. Vi er faktisk hos Malene i dag i Frederikssund. Vi vil først og fremmest gerne sige tusind tak for den fantastiske modtagelse, vi har fået. Vi er så glade og så benådede, både over hvor mange abonnenter, der er kommet, og alle de fantastisk søde kommentarer, I er kommet med. Vi er så glade. Vi håber, I vil blive ved at følge med. Vi håber, der kommer flere abonnenter. Og I fortsætter bare med at kommentere, og vi skal jo også rette ind. For os er det nyt, og det er det også i dag. Så vi er jo ikke helt ret ind, hvor vi gerne vil, men vi prøver at gøre det så godt vi kan. Det vigtigste er, at I synes, det er hyggeligt at se med, og at vi synes, det er sjovt at optage. Ja. Så skal vi komme i gang med det handler om? Ja, lad os det. Det er jo nok, hvad vi har på. Ja. Jeg har iklædt mig lidt mohair i dag. Det er en smule varmt igen i dag. Det er jo dejligt, det skal vi ikke klage over. Vi har prøvet at øve os i, og måske at kan rejse os op, men nu sidder vi inde i en sofa, og det kan være lidt svært for at få. Vi har fået et ønske om, at vi skal vise pasformen, og hvordan det vi har strikket, det sidder. Men det kan godt være lidt svært. Vi skal nok øve os på det, men om ikke andet, så kan jeg da lige læne mig lidt frem. Det her, det er en mohair vest, jeg har strikket ud af hovedet. Ikke nogen opskrift. 2 stykker, jeg så bare har syet sammen her, og i siden til ærme. Jeg har ikke lavet noget med halsen. Det går bare, det er sådan en bådhals, hvis man kan sige det sådan. Den kan både bruges nu. Jeg har en lys top indenunder, og den kan også bruges om vinteren, bare med en langærmet. Der har jeg også brugt den til bukser, og det her i dag har jeg så en nederdel på. Den er ikke så lang. Jeg har lavet den kort, så det er jo også noget, man kan gøre alt efter, hvordan der var ledes. Og jeg har strikket den i Bella af Permin. Og den er det blødt, eller? Ja, nogen kan måske synes, det krasser lidt. Jeg købte 3 nøgler, fordi jeg var lidt usikker på, hvor meget, fordi det er jo strikket på, enten er det pind 12 eller 15, det er stor pind, det er strikket på. Ja. Så det går rimelig stærkt. Men jeg har brugt under halvanden, så jeg har den her og noget tilbage. Ja. Og fordi jeg godt ville, jeg havde faktisk også købt det i Bordeaux-farvet her. Den samme. Ja, også en smuk farve. Ja, og den hedder farve, det er den derovre, den hedder, der skal vi have brillen på. 88, 32, 28 hedder den, hvis man kan se, den kan zoome. Ja. Sådan der. Så det var en plan, at jeg skulle lave den. Og så ved jeg ikke, om jeg bare lige må knytte en kommentar til, fordi jeg har jo faktisk lavet modellen, da jeg startede med at strikke for 5 år siden. Og bare for at vise jer forskellen på, hvordan man strikker, når man er nybegynder, og hvordan strikket bliver, når man er lidt mere øvet. Og den her, den er kæmpestor. Jeg har også lige været lidt større på et tidspunkt, men denne her lavede jeg til at starte med i Shocking Pink. Så vi kan være i den begge to? Ja, det kan vi. Vi kan sidde ved siden af hinanden. Så okay. Vi kan være, det er sådan en tvillingebluse her. Ja. Og selvfølgelig maskeforløbet ser jo lidt sjovere ud, og det er lidt mere ujævnt, men altså, det var bare for at vise, at der har jeg så prøvet at forsøge at tage ind til halsen, eller hvordan det så det var bare for at vise forskellen fra start til hvor vi er nu, hvordan det kan komme til at se ud. Og den her, den er faktisk strikket i noget tyk mohairgarn fra By Emra. Hun farver desværre ikke mere. Men, okay. Ja. Så yes, det vil jeg bare lige vise. Ja. Yes. Jamen, jeg har en wave tee på af Petit Knit. Den er også sådan lidt kort i det, uden at være helt kort. Den er strikket i Gepard Cotton i farve 10,
12, tror jeg har skrevet. Og der er brugt 7 nøgler til, det er noget et eller andet hør. Er det noget bouclé eller noget? Nej, men den er sådan, nu har jeg jo ikke, fordi jeg har brugt det, det er sådan noget lidt bumble garn, Ja, hvor der er sådan nogle, buler i nærmest. Ja. Og jeg synes ikke, det var ikke enormt behageligt at strikke i, synes jeg, men den er rar nok at have på, også selvom det egentlig er varmt, så kan jeg godt holde ud og have den på, og jeg er faktisk super glad for den, for jeg synes, den har en fin halsudskæring. Jeg kan ikke så godt lide, når det sidder helt tæt på om sommeren her, men den har sådan en meget fin, den er meget enkel og nem at strikke, så den er jeg glad for. Ja, den er fin. Ja. Ja. Så tænker jeg, at vi skal vi snakke om det, vi har færdigt. Ja, det synes jeg. Ting og sager. Ja. Jeg kan lige starte. Jeg har hæklet. Det er også noget, jeg synes, der er hyggeligt. Jeg har hæklet sådan en vimpel, tror jeg, man kalder den. Ud af alle mulige rester, jeg havde. Sådan, så har jeg prøvet med de samme farver bare at lave forløbet lidt anderledes. Så man kan, der er noget angora her, den lyse der, alt muligt blandet, okay, ja. som jeg fik hæklet. Okay. Og så er den vasket og blokket. Jeg ved ikke, om min datter vil have den ind til mit barnebarns værelse, eller så beholder jeg den selv. Yeah, ja, det er sødt. Den tog heller ikke så lang tid at lave. Så, så den er færdig. Ja. Er det det første projekt? Ja. Så tager vi det første projekt. Color Palette Socks. Det er fint, hva'? Jeg er simpelthen så glad for dem. Jeg synes, det er sådan nogle søde farver. Ja. Hun hedder Laurel Knits, hende der har lavet dem. Det er en gratis opskrift, som jeg har hentet inde på Ravelry. Garnet, de her håndfarvede, det var en pakke med 5 minifed, som jeg købte hos Christina Birk, da vi var på Strik i Danmarks Hjerte. Og denne her, det er bare en Avetta, som har farve 383. Men jeg synes, de blev mega fine. Jeg synes, det er nogle super søde strømper. Det er absolut ikke de sidste, jeg laver af den her Color Palette Socks, for jeg synes, de er mega fine, og det er en god mulighed for at bruge rester, om man vil lave 6-7 forskellige farver, eller bare vil lave 2 forskellige farver. Det vælger man jo selv, men jeg synes, det er et rigtig, rigtig fint projekt. Så dem er jeg glad for. Ja, de kommer også fine. Jeg skal også have gang i dem, når jeg er færdig med de næste strømper. Så har jeg, så har jeg strikket en taske. Ej, hvor er den sød. Ja, jeg har strikket Petit Knits Florence bag, denne her. Det er super enkelt at strikke den, men jeg har pillet den op 2 eller 3 gange, fordi jeg var startet på den. Jeg købte garnet, som det er sådan noget fra Langjarns. Det hedder et eller andet bestemt. Det er ikke sådan noget raffia, det hedder noget andet. Nu kan jeg ikke lige se, om det står der. Nej, det kan jeg heller ikke. Nej, men det er strikket i 3 tråde, så og man er nødt til at lave garnet eller vende det op i små bolde. Ja. Fordi det kommer i sådan en foldet sådan sammen. Ja. Så det vikler sig ind. Så det er første projekt, man skal, inden man skal starte. Men jeg startede på den sidste år, og der glemte jeg at strikke lige 2 cm glat strik. Og så havde jeg så bare begyndt på mønstret, fordi det er 2 pinde, man strikker henover. Det er lige simpelthen noget, der var løgn. Er det rigtigt? Ja. Så skal jeg pille det op? Er der nogen, der lægger mærke til det? Ej, jeg ved det. Ja, lige præcis. Så jeg pillede det op. Så startede jeg rigtigt. Så fik jeg givet i den igen. Pillet op igen. Og sådan kunne jeg så fortsætte indtil, at det så lykkedes. Så fik du også brugt det mange gange jo. Så det gjorde jeg. Ja. Så det blev rigtig blødt at strikke med, fordi det er sådan lidt stiftagtigt. Gør det ondt i fingrene? Nej, det gør det faktisk ikke engang. Det gør det faktisk ikke engang. Okay. Så den er virkelig fin. Ja, den er virkelig fin sommertaske. Og så har jeg købt læderstroppen og syet på og lynlåsen.
Har du endnu for os? Jeg havde købt foret sidste år. Nå, okay. Og det er også fra Petit Nit? Det er også fra Petit Nit, det ja. hele. Og lynlås og alting. Jeg strikkede det her, der er 2 størrelser. Det her det er den store størrelse. Altså selvom det er jo bare Okay, så der er en endnu mindre? Man kan strikke den mindre, ja. Okay. Og så er det så bare håndsyet i og håndsyet lynlåsen. Ja. Jeg startede med at sy lynlåsen i, og så syede jeg dem her i, stropperne, og så til sidst fik jeg broderet syet foret i. Ja. Ja. Okay, så den kan man godt give sig et kast med. Det kan man godt. Den er easy peasy, eller? men ja, det er den, men det blev bare noget. Det blev bare ikke pænt. Altså, det skal jo gerne se ordentligt ud. Ja, selvfølgelig. Jeg synes i hvert fald, den er pæn. Ja, den er meget cute. Ja. Så det var Florence Bag. Ja. Mit næste projekt, der er blevet færdigt. Jeg skal se, om jeg kan vise den her. Det er Blouse No. 1 fra My Favorite Things Knitwear. Hvor I kan se, at ærmerne ligesom bliver lidt udvidet. Det er faktisk ikke ret meget, man tager ud, men den får lige sådan lidt, at den går lidt ud i tulipanform er det. Ja, lige præcis. Den er super fin, og den har også den her gode hals, så den på billedet synes jeg, den sad ligesom lidt mere op i halsen. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har blokket noget ekstra, men den sidder på ingen måde og generer her. Så jeg har ikke haft den på endnu. Den er lige ny fra blokkemotten, men den synes jeg er sød, og den har også, den er ikke lang, og den er heller ikke super kort, men jeg tænker på, den kan man også bruge ovenpå en kjole. Jeg er i hvert fald rigtig, rigtig glad for den. Ja, for du nævnte sidst, da du var i gang med det, hvad det var for noget garn det og sådan noget. Ja, det er, men jeg kan ellers sige det nu, det er det, der hedder True Silk fra butik Smuksak, og det har farven, hvad står der? SM17. Ja. Super fint, og nærmest lidt, jeg følte det sådan lidt høragtigt også at strikke af, men super fint, og den skal jeg nok få god brug for her i sommer. Yes. Jamen, jeg havde jo noget færdigt, men jeg har givet det væk, så jeg må vise det som et billede. Jeg kan bare vise begge to med det samme. Også et hækleprojekt, jeg havde skulle give til en kollega, 2 karklode. Og nu ved jeg ikke om den sådan der. Er det Emilie 4 bomuld? Eller? Det er det, Karen Klarbæks. Også noget har inde i skufferne. Og så var jeg jo i gang med de der tøfler havde jeg lavet færdigt, og så var jeg i gang med hugen til en kollega, der skal nedkomme her i september, og det fik jeg også færdigt, jeg har givet hende, og hun blev simpelthen så glad, så det tog jeg bare lige et billede, så I kan se, at de er færdige. Yes. Meget fint. Ja, simpelthen. Og jeg har selvfølgelig strikket lidt, men jeg har haft døjet med spændinger om i ryggen, så du ved, derfor så, det har vi også snakket om, at jeg kan jeg nå at få noget færdigt, og det ene og det andet, men altså, lidt af det blevet til, trods alt. Så det går også bedre, så må man huske at slappe af i skuldrene, det er jo nok, fordi man kommer til at sidde og spænde. Ja, det kender I sikkert også. Jeg gør det også nogle gange, hvor jeg tager mig selv i, at man, jeg ved, nogle af jer skriver selv med noget brøl, det gør I ikke. Men I har fortalt, at I har nogle skulderskader, hvor jeg ofte mærker det i albuen. Jeg kan mærke nogle gange, at jeg får ondt i albuen, når jeg sidder og strikker. Det afholder jo ikke en fuldstændig fra at gøre det, men jeg tror, man skal være bevidst om det i hvert fald, at hvis det begynder at gøre ondt, så tag det ligesom du har med ryggen, så må man tage en pause. Sådan er det. Det bliver man nødt til. Man skal også passe på sig selv. Det skal man. Det skal heller ikke være tvang, at vi skal strikke, men vi skal jo gerne gøre det, fordi vi har lyst til. Ja, det skal være lystbetonet. Ja. Jeg har ikke mere færdigt. Nej, det var også nogle fine ting og nogle store ting. Ja, og jeg har også knoklet for at få det færdigt til i dag. Og den ene af de der sokker. Først så strikker man ingen strømpe uden problemer. Og så da jeg skulle strikke strømpe nummer 2, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg blev ved at lave fejl. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har pillet op. Jeg fatter ikke, hvad det er, jeg fik lavet. Men, så jeg var godt nok stresset til sidst. Min mand, han skulle ikke tale til mig, mens jeg sad og lavede det. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad det var. Nej. Jeg tror, det er, når man stresser for meget og føler sig presset, så gik det bare helt galt. Men de er færdige, og og de er blevet så fine. Ja. Yes. Ja, så tænker jeg, at vi skal have noget i gangværende. Apropos strømper, så er jeg i gang med
nummer 2 strømpe i garn fra Birkefibre. Ja. Og det er den, jeg tror jeg har vist den, Louise Augusta, hvad det hedder, den her smukke. Den er så Jamen, flot. Sikkert farvespil. Det er helt vildt, at hun, som hun kan lave det. Ja. Så den ene, den er strikket, færdig. Jeg har ikke hæftet ender endnu. Og så er jeg så lige blevet færdig med hælen på nummer 2. Så der går ikke længe, så er den her også færdig. Det er jo bare en aften, så er det overstået. Og det er hælflap, du... Det er den der hælflap der. Den er jeg så blevet fan af, fordi jeg synes, de sidder rigtig, rigtig godt på foden i forhold til så mange andre. Kan jeg ikke få den der ned, og så vil jeg bare lige slå et slag for min ja, den er jeg misundelig på. Min taske fra The Playful Knitter har syet. Jeg har selv købt, så det er ikke reklamer. Jeg har selv købt og betalt. Ja. Men den er god til strømpe. Det er så fint. Altså næste gang hun får nogle tasker til salg, så skal jeg simpelthen være klar, fordi nu vil jeg have en. Klar på taskerne, fordi jeg havde siddet og kigget først. Ja. Så var der en anden en med nogle violer på, eller sådan noget. Den ville jeg faktisk godt have haft, men den var væk. Ja. Så var den her der, så haps til mig. Så en bøn til dig, fordi vi tænker, at du selvfølgelig ser med. Ja. Få nu syet nogle tasker til os. Simpelthen. Ja. Jo. Jamen, så vil jeg fortsætte, for jeg har også lige slået op til en strømpe. Jeg synes, der var et andet billede. Nå, det var her, den var. Den hedder Hermione, inspireret fra Harry Potters verden, som jeg har hentet gratis inde på Ravelry. Og den har jeg fået slået op til. Det er faktisk lidt svært at se mønstret, men det er der. Garnet, det her, det var en stor rest. Det er ikke bare en rest, det er en stor rest, jeg har fået af Malene, fordi jeg forelskede mig i nogle strømper. Hun havde strikket den her. Jeg synes simpelthen, det er så fint. Det giver et helt andet udtryk, når du laver det mønster. Det er det samme garn. Ja, og så den her, det er bare en almindelig Avetta. Men jeg synes bare, at de var søde, og jeg synes nogle gange, det er sjovt bare at have en lille smule mønster inde i strømpen. Er det svært? Nej, det er meget gratis. Den er jo gratis. Det er meget, meget enkelt. Det er 4 pinde, og det er ret og vrang. Så det er super enkelt. Der er ikke noget at tage fejl af. Jeg ved så ikke, om jeg vil lave den her hælklap, fordi jeg er også blevet lidt glad for Shadow Wrap Heels. Så det kan være, at jeg laver den i stedet for, at det finder ud af, når jeg når dertil. Ja, det kan man jo heldigvis. Det kan man heldigvis selv bestemme, hvad man vil. Ikke? Ja. Så det er det første i gangværende. Yes. Ja. Nå, så kommer der gang i det garn der. Det er dejligt, at det kan blive brugt. Så er jeg i gang, som jeg fortalte om sidst, så slog jeg så op til den her Thea top. Den her. I mit drops-spil. Ja, jeg er spændt på, hvilken farve du laver den. Ja, men det var den der. Den her rosa farve. Den gengiver det faktisk meget godt. Ja. Og det er jo ikke nået så langt, vel? Jeg er nødt til at gå i gang med at tage ind. Man starter også med det er på engelsk her, så det er jo skulderen her, det er bagsiden. Nu er det lige krøllet, fordi det har ligget lidt. Den har ikke lige fået så meget kærlighed her, fordi ryggen har drillet mig. Ja. Det er sådan her, det bliver, når det bliver strikket op. Hvad er sværhedsgraden? Jamen, den er nem. Den tænker jeg er nem. Altså, nu, jeg håber, det arter sig. Man kan se, hvor man har startet her. Og så ved jeg ikke, om jeg begynder at strikke fastere. Jeg synes, det er irriterende. Men det er jo sådan, når det er sådan noget bomuldsagtigt garn, så er det måske... Det kan godt være lidt strukturen, det bliver noget mærkeligt noget. Og der er jo struktur i garnet. Ja, det er også, der. Ikke? Det er der. Men man starter jo med, med bagsiden. Så det er det, man starter med, og så derudad. Okay. Så så skal det blive noget, når man skal lave en skulder der, og så tænder sig over på den anden. Ja. Det er sådan, det fungerer. Og så har jeg snollet igen. Nej, det har du ikke. Jo, jeg gjorde det. Marius Hygge. Jeg synes, det her mønster, det var simpelthen så flot. Jeg tror, det er noget Liberty.
Og så den her størrelse, hun laver. Det er en god størrelse. Det er bare godt. Ja, ja. Og så, men det var simpelthen så overvældende. Jeg har lagt et billede op på min Instagram med, altså det er ikke reklame, jeg har selv betalt for det. Men der er sådan en lille, den dufter ikke så meget, men der er sådan en lille, jeg tror det er noget, jeg ved ikke om det er noget lavendel eller nogle rosenblade. Hun kan jo godt lide blomster i sin have. Ja. Den ligger nede i. Og så var der alle mulige små klistermærker og bolsjer, Marianne-bolsjer, små maskemarkører og sådan noget med. Jeg elsker det der, når man køber noget. Ja, det er helt åndssvagt, fordi det er små ting, men det der med at åbne, så ligger der lige det der så ekstra. Så ligger der bare lige nogle små gaver. Altså, det forventede jeg slet ikke, så jeg var simpelthen helt høj af glæde. Altså. Og det er så lidt, der skal til. Jeg har også haft købt, jeg vil også gerne slå et slag for mig, jo psykisk tasker, for hun har nogle super fine tasker. Jeg har også haft købt en, den var så lidt større. Og der lå også netop en lille pose med et eller andet, og nogle små sager, og det er bare hyggeligt at åbne. Man bliver lige lidt ekstra glad, når man åbner. Og det er jo ikke, fordi hendes projekttasker er dyre overhovedet. Nej, det er en meget, meget rimelig pris. Og hun havde også lige lagt op, og hun skulle til at sy nogle flere. Hun har lagt nogen op, jeg har kigget på 2. Men nu vil jeg jo lige se, hvad det er for noget stof, også hun lægger op. Men hun har i hvert fald, det skal I gå over og kigge på. Hun har nogle rigtig, rigtig fine tasker til en rigtig god pris. Rigtig god pris. Så... så der er sådan nogle små hyggeting på. Ja, så den er jeg super glad for. Ja. Godt. Jamen så tager vi det næste vis til sidst, så det bliver bare meget hurtigt, og jeg er ikke kommet en tøddel videre, det kan jeg lige så godt være ærlig at sige. Det var det her midsommersjal, den samstrik der var, det skulle have været færdigt til midsommer, men jeg tænkte, at der er nok ikke nogen, der slår mig i hovedet, fordi jeg overhovedet ikke blev færdig. Jeg skulle se, om der var et... kun være dig selv, der gør det. Det skal kun være mig selv, der gør det, ikke? Og jeg skulle tænke, om der måske var et billede, men det er jeg faktisk ikke engang sikker på, der er her i opskriften. Man fik et klue hver lørdag, tror jeg det var, hen over 3 uger. Og så fik man det, så man kunne være færdig til midsommer. Denne her, jeg synes, det er super fint, men af en eller anden grund, så har jeg bare ikke givet række ud efter det i lang tid. Så derfor er jeg ikke kommet videre. Det bliver lavet i det jeg har valgt. Det er en fade af 5 forskellige minifed, som kommer her. Og så er der så et 100 grams fed som bundfarve, og så kommer den til at fade. Og så, nu har jeg jo set det færdige resultat for nogle andre, der har lavet det færdigt. Det er super flot. Jeg ved ikke, jeg mistede bare lige pludselig lidt lysten til at strikke på det. Så derfor er jeg ikke kommet videre. Garnet er fra Wool Collective. De havde lavet, hende og Lykke Fanten havde lavet et samarbejde omkring det her. Så den har ligget lidt, men jeg skal nok blive færdig med den på et eller andet tidspunkt. Yes. Jamen, jeg har selvfølgelig noget andet på pindene, men det er ikke noget, som behøver lige at blive vist frem i dag, men har du mere, du har gang i så? Fordi så kan du fortsætte. Og nu siger jeg bare, nu har jeg advaret, lidt har også ret, fordi nu viser jeg starten, og det er ikke særlig stort, men og det er rigtig svært at vise, fordi det krøller helt vildt meget. Jeg ved ikke, om I kan fornemme. Mini-bikini? Nej, det er ikke nogen mini-bikini. men på et eller andet tidspunkt, den skal faktisk være den her vej. Ja. Så på et eller andet tidspunkt, der bliver det her en basistop fra Mette Hvidtved. Ja. Og der starter man jo med så få masker, så jeg synes, det var smadret irriterende at strikke, fordi man skal hele tiden vende frem og tilbage her for at strikke den her meget, meget tynde strop. Garnet er sindssygt lækkert. Det er fra Sassy Yarns. Nu har jeg fingrene ind over, så kan I ikke se det. Den hedder Candy Floss. Det er så smukt. Det er ren mulberry silke. Mums, det er blødt. Prøv lige at se, og det har simpelthen et spil uden. Jeg synes, det er mega, mega smukt, og det er så blødt. Så den glæder jeg mig. Du skal bruge, og det har du 2. Jeg har 2 fede, og jeg tror simpelthen ikke på, at jeg skal bruge mere end det. Ja. Det er også nogle meget tynde pinde, den bliver strikket på. Ja, den bliver også strikket på tynde pinde. Det er strømpepindens tykkelse. Ja. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg synes, det er en genial top, hun har fået lavet her. Og jeg har faktisk... Den er nem opskriften at gå indtil nu er den. Ja. Jeg har faktisk købt
indtil flere typer andre garn, som jeg vil strikke med her til efteråret, sådan at man kan bruge den som en undertrøje eller en top om natten. Så jeg har købt forskellige lækkert uldgarn, jeg også ville strikke den i. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig fin opskrift, og jeg glæder mig meget til at få den færdig. Ja. Det var sådan set det, udover at jeg så har et kuldsejlet projekt. Det hænder jo også. Jeg ved ikke, om I kan huske i sidste afsnit, der fortalte jeg, at jeg var gået i gang med den her Lucy sweater. Også fra købt hos Hole Collective, som har et samarbejde med Almanet. Og jeg havde købt en håndfarvet lace tråd, jeg skulle have sammen med en mohair. Og jeg var gået i gang, og det blev bare noget hø, synes jeg. Ja, du kunne ikke få det til at passe med antal pinde. Nej, jeg ved ikke. Synes man, det var for kort. Jeg synes, der var meget i vejen. Ja. Og til sidst, så kunne jeg bare mærke, at jeg gad ikke engang at tage tasken frem for at strikke på det. Og så tænker jeg, når det nu har ligget i flere uger, og jeg ikke kommer videre med det, så synes jeg, at den der smukke håndfarvede lace, den skal ikke bare ligge i en taske. Så jeg fik pillet det op, og så kom jeg til at bruge den til noget andet. Ja. Så det var ikke det, jeg skulle lave. Der er ikke altid kan lykkes. Det virkede ikke, så brug det til noget andet. Det bliver et andet projekt på et eller andet tidspunkt. Yes. Ja. Ja. Har du noget drømmestrik, eller Jamen, noget, du snart skal have på pinden? Ja, og det er jo når det er, man får noget færdigt, så har jeg sådan en lille regel op i mit hoved lige pt, at når der er noget, der er færdigt, så må man godt slå op til noget nyt. Og det er jo ikke fordi, man kun har 2 ting i gang. Nej. Så er der noget, der ligger og marinerer, og så når man får lysten til det, nu skal det også være færdigt, så får man det strikket færdigt. Og det er jo sådan noget med et ærme eller sådan noget, man mangler. Men jeg viste jo sidst, hvad jeg gerne ville i gang med, jeg har også garnet derinde og sådan noget, og det kommer, når jeg er færdig med den her Thea-top. Og strømperne, tænker jeg, det er jo sådan noget, man har i gang hele tiden. Jeg synes hele tiden, man skal have det skal man strømper. også. Det er de nemme projekter, og jeg tænker godt, at jeg vil prøve jeg vil lave de der strømper, som du har lavet. Ja. Den der gratis opskrift, dem vil jeg gerne i gang med. Jeg har også garn til det. Også for at prøve at avancere lidt. Ja. Fordi strømper kan godt, det er det der med lace-mønster og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor dygtig jeg er til det. Men det er jo bare at hoppe ud i det. Det er bare at hoppe ud i det. For at det ikke bliver for kedeligt. Ja, lige præcis. Bare for at udfordre sig selv lidt. Ikke? Ja. Så det er det, jeg tænker. Men ellers, så har jeg kommet til at købe noget. Nej, det er du ikke. Jo. Lidt forskelligt. Fordi det kunne jeg jo aldrig finde på. Nej, vel? Nej. Lad os se, hvad du har købt. Jeg synes, vi skal se, hvad du har købt. Ja, men udover de 2 første projekttasker der, som jeg viste, så har jeg også købt den her. Helt selv af egne penge. Og det er fra Strikkefabrikken. Hun syr taskerne, så man kan købe den færdig. Men hun laver også kit, som man selv kan. Og nu skræsler det måske en lille smule, fordi jeg har faktisk købt den her. Hvor er det flot. Som er et helt kit, som jeg skal have strikket. Syet på et tidspunkt. Så det er jo lidt samme koncept som denne her. Det er... nu ligger der noget nede i. Det kan jeg kan godt se det. Ja. Men der er lommer i, og det hele hernede til saks og pinde. Og... Kan du huske, hvad du gav for den? Ja. Det var inde på hendes Instagram. Den kostede 475, og jeg havde set den en gang om året, tror jeg det er, så ude i Værløse hos en, der er keramiker Potterikke, hedder hun. Har sådan nogle inviterer til sådan nogle, hvor folk har en bod med alt muligt forskelligt. Det kan være smykker, det kan være det er Strikkefabrikken, der kommer med sine ting. Det kan være nogen, der havde noget tøj, og nogen, der har noget cremer og alt muligt. Ja. Sådan en dag eller nogle dage i en weekend. Så der var jeg forbi, og der så jeg den. Men der var jeg lige lidt for nære. Ja. Den er også lidt dyr, ikke? Jo. Ja. Det er den. Ja. Altså, men den er også ordentligt lavet. Den er lækker. Og det er jo ikke, fordi den er super stor. Det er jo ikke sådan til sweaterprojekt, men den er bare... Jeg kunne ikke stå for det. Du kan prøve, kan du vise, at der alligevel godt kan være noget i? Ja, hvis man kan alert. Også nyindkøbte ting. Det er flere. Okay. Der kan godt være... Der kan der være noget i. Ja. Så ja.
Den er ny. Ja. Og jeg har flere ting. Ja, du viser Skal bare. jeg bare gå i Du gang? går bare i gang. Den her strømpegarn har jeg bare købt ned i min lokale garnbiks. Hvad hedder den? Garnbiksen. Det er Gerda garn Ja. nede i Frederikssund. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for det her, men det er jo sådan, det kommer til. Flotte farver. Ja, jeg synes farven er Ja. brun og bordeaux og Ja, lilla, meget, det er meget sød. sådan lige mine colors. Ja. Ja. Og hvad er det for et mærke garn? Ja, jeg ved det ikke. Hvad hedder det? Rain? Der står bare Rainbow. Rainbow. Kan jeg vide, om Hedder det bare hedder Rainbow? Ja, det gør det nok bare. Det tror jeg, det gør. Virkelig flotte farver. Ja. Der skal jeg da også ned og kigge. Det er Ja. længe siden, jeg har været dernede. Jamen, jeg tror, det er noget 48 kroner måske. Hold da op. Altså, Ja, det er jo ingenting. Det er ikke noget. Nej. Og så har jeg snollet mere strømpegarn. Ja. Af Lonely Sock Lady kom jeg ind på. Mm. Jeg købte 2. Mm. Og jeg skal nok fortælle, hvad de hedder. Ja. Den her hedder Frej. Og denne her hedder Ydun. Så det er jo nok de der det er guder. guderne. Ja. Ja. Hun havde en video, hvor hun fortalte, at hun skulle lægge noget op. Så sagde han, ind og kig. Så det her, det var ikke noget af det nye, hun havde lagt op. Men jeg blev forelsket alligevel. Så, Ja. Det kan jo ske. så de skal jo sådan vendes op på et eller andet tidspunkt. Ja, så der er jo striber, og så den orange, den der ensfarve, den hedder Salmon på den der, og den anden hedder Peach Blush, den lyserøde her. Så. Okay. Har du strikket i hendes garn? Ja, men det har jeg. Jeg har et par, og så har jeg et andet sted, som det er noget, jeg har købt for længe siden, vundet op, så det skal jo selvfølgelig, det skal jo bare i gang. Jeg tænkte, hun farver lidt anderledes, ikke i forhold til nogle gange håndfarvet garn. Det er ligesom... Altså men det det her, er det jo synes lige det stribe ja, der, hun ikke? laver det på en eller anden Ja, måde. jeg ved simpelthen ikke, hvordan hun gør det. Nej, det er det en er gåde. ret, ja, det er ret vildt. Men der var også en lille surprise med. Nå, hvor fint. Ja, sådan 5 en lille grams, bitte eller? minifed her. Den står ikke engang. Ja, det kan godt være til et Der kan par der nok. striber i en strømpe. Det kan der sagtens. Så det er jo tusind tak, fordi du har handlet i min lille butik. Jeg håber, du bliver glad for garnet. Så det er også noget mikrofed, Ja. det er en gave, ikke? Igen, det er smadret hyggeligt. Ja, det er super duper Jeg hyggeligt. elsker, Når man de forventer gør det ikke. Nej, det gør man ikke. bliver bare Man bliver simpelthen glad så overrasket, i låget. Ja. Selvbetalt, ingen reklame. Nej. Yes, det var noget af det. Karina. Ja. Vil du... Nej, jeg synes, du Jeg får fortsætter sådan her bare i med stor alt det, stil. du har købt, så... Ja, du er det. Ja. Det skræsler lige. Jeg flytter lige noget her. Jeg har længe godt kunne tænke mig denne her i forhold til, når man strikker mønsterstrik. Fordi så har jeg tilkøbt linealen. Det er sådan en Nå, magnetplade. den er ikke med i. Nej, linealerne er ikke med i. Dem skal man købe separat. Mm. Nu fjerner jeg lige det her, for jeg har et mønster herinde. De her magneter kommer med. Altså, de der og, De der små og de der. og de runde. Ja. Mm. Og så kan man stille dem sådan der. For eksempel. Ja. Og det er fra Coconits i den beige eller grå, eller hvad den er, den her. Der er sådan en stofpose med, den er i. Så den har jeg solgt også, fordi jeg synes, den var meget fed. Jeg havde en metalplade, også med sådan nogle slaskede magneter på. Ja. Den var lidt bøvlet, så den her er lidt lækre, synes jeg. Ja, den er lækker. Ja, så den har jeg snollet. Det er altid godt at have noget lækkert græs. Ja. Det Kan gør vi det, gå ned det gør på det endnu gear? sjovere at Jamen, det strikke. gør Jamen, det gør det, at det er, at man tager sådan, som en lækker strikketaske eller den der. Ja, det synes Et jeg. eller andet, det gør bare noget ekstra. Det gør bare et eller andet, Ja. at man har lyst til at tage det frem. Ja, og alt det gør det. der, ikke? Det gør det. Ja. Og så Markers and Pearls, som du har introduceret mig for, fordi jeg fik gave af dig på et tidspunkt. Men der var også lige nogle projektposer inde, og lige fanget, inden hun havde ferie. Ja. Den her, den er bare med noget sort eller gråt indeni. Nej, ikke så meget. Men det er meget sødt yderstop. Ja, det synes jeg, den var lidt cute. Og så var der sådan et net her. Ja, det er kært. Ja. Og det er lige mine farver. Ja, Ej, hvor er det pænt. så det var meget cute. Ja, det er det. Jeg kan ikke huske, hvad det kostede. Nej. Hvad det hedder. Jeg tænkte, det skulle jeg have. Ja, du stod lige og manglede det. Eller så Selvfølgelig. manglede du det ikke, men Nej. du ville have det. Men nu har jeg dem. Ja. Så må jeg fylde noget i den. Ja, det er ja. klart. Og så til sidst sådan en bog her, og det er faktisk med
med strikkemønstre. Fordi så tænker jeg, hvis man vil lave en bluse eller nogle strømper eller et eller andet, så kan man selv... Nå, så kan du selv finde mønstre? Ja. Så det er egentlig bare en mønsterbog? Eller, jamen, det eller er bare, men det er en mønsterbog? Ja, det er det. Okay. Og så kan man selv overføre det til sit projekt? Det kan du. Det kan du. Altså, der er jo alt muligt. Og det er på engelsk, ikke også? Jo, det er det. Ja. Den er på engelsk. Altså, der er også noget... Også med flere farver og sådan noget, ikke? Så... Men en lækker bog. Ja. Altså, jeg elsker de der bøger, der er altså sådan nogle hardbacker, hvor du kan mærke, at papiret er en ordentlig kvalitet. Ja. Igen, det gør fornøjelsen lidt større, Det når gør man sidder og kigger i det, ikke? Så den har jeg siddet og kigget i forhold til, der var noget, jeg tror også, der er noget lace-mønster og sådan noget. Ja. Man kan jo nok godt adaptere det over til strømpen, ligesom det Selvfølgelig. strømpe vi sidst, hvor du Ja. havde lavet din falske snoning eller et eller andet. Det Der er alt muligt lace-mønstre i også og sådan noget, så det... Jamen, det glæder vi os til at se, når vi kommer i gang med det. Det er en lækker bog. Det er en lækker bog. Ja. Vogue Knitting. Ja. Ja, også selv købt inden reklame. Har selv betalt. Ja, det var det. Jeg havde snollet. Har du købt mere? Jo, det har jeg nok. Nå, okay, jeg var helt nervøs. Jeg tænkte, du kan da ikke stoppe nu. Det går ikke. Nej, men det Så er nok for i dag. det synes du alligevel? Ja, det synes jeg. Okay, Nu er det så vil jeg tage over. Det er lidt mindre skala, jeg har købt. Men lidt har også ret, ikke? Jeg har købt den her meget, meget lækre følgetråd fra Smuksak. I farven. Der var en farve, som jeg ikke kan se. 4559. Det er alpaka, og jeg har brugt den før som følgetråd til noget uld, og den er virkelig, virkelig lækker og blød. Jeg vil bruge den sammen med denne her, som også er fra Butik Smuksak. De har ikke ret meget tilbage af det mere. Rustica hedder det. Jeg ved ikke, om mærket er ved at udgå. Men jeg har haft det her liggende længere, ikke rigtig vidste, hvad jeg ville med det. Det er sådan lidt grovere. Det er sådan, så jeg vil koble de to sammen. Det synes jeg sagtens, man kan. Og så vil jeg strikke en eller anden. Jeg ved ikke hvad endnu, men det bliver en eller anden sweater af en eller anden slags. Ja, lækker farver. Ja. Sidst var det rosa tema, nu er det beige. Der kommer. Nå, Bare roligt. nå. Bare roligt, fordi jeg har Så kender vi dig igen. Ja. Jeg har købt en følgetråd mere Ja. fra Rowan. Så vi beklager, hvis I kan høre, at der er nogen, der græder. Ja, udenfor. sådan er det. Terrassedøren er åben. Så Og jeg kan faktisk ikke finde ud af, hvad den hedder. hedder den noget? Ja, der står et eller andet dernede, som jeg overhovedet ikke kan læse. Nej, det står også på sort. Det står på noget mørkt, så det er faktisk ret svært at se, hvad farvekoden er. Ja, det kan man næsten ikke Nej. se. Nej, Det beklager jeg. det Jeg kan kan man simpelthen altså ikke se, hvad der står. Det- Men den vil jeg strikke sammen. Jeg ved ikke, om I kender det her garn. Det var faktisk noget af det første garn, jeg købte ind, da jeg begyndte at strikke. Det har også ligget længe. Det er lammeuld, og det er den type, hvor I mærker og tænker, det skal jeg bare ikke have på kroppen. Jeg synes, det hjælper, når det bliver vasket, og man går med det. Men det er jo ikke blødt, så hvis man er uldsart, så tror jeg ikke, man vil synes om det. Men sammen med en følgetråd, så sker der bare et eller andet. Og selvom der er lidt farveforskel, så giver det et spil, som jeg godt kan lide. Det er lidt medleret. Ja, Altså. så jeg skal have fundet også igen på en eller anden sweater, som jeg vil strikke de her 2 af. Så må jeg finde ud af, hvad det bliver. Men på et eller andet tidspunkt bliver det til et eller andet. Yes. Ja. Hvad har jeg mere købt? Jeg har købt mere, bare roligt. Jeg skal ikke ligge under for Marlene, men det gør jeg så alligevel lidt, fordi jeg ikke købt lige så meget. Altså det der indtil nu, det er noget, jeg købte på tilbud, og det har jeg også gjort med denne her line. Jeg har jo strikket i drop spil et par gange. Jeg har ikke prøvet at strikke line. Men denne her farve her, isblå kalder de den, synes jeg er så mega smuk. Og den var som sagt på tilbud. Farven hedder nummer 6011. 6311. 6311. Ja. Og jeg synes, den er virkelig smuk. Jeg tror faktisk, at jeg har en idé om, at jeg gerne vil strikke en ranunculus mere. Jeg strikkede jo en tynd, sådan lidt høragtig, lange, er meget transparent. Jeg tror, jeg vil strikke en tige, en ranunculus tige i det her. Det er også en god sommerbluse. Ja, det er det. Ja. Så det havde jeg tænkt mig.
Men de sammenligner jo også drop spil med det Ja, der. med line. Ja. Jeg tænker også, Den, det er sikkert er det ikke den nogenlunde. tynde? Var det tynd line? Nej, den det hedder var bare line. line. Ja. Ja, den er lige lidt tykkere. Ja. Ja. Og så har jeg købt, det her, det er samme slags garn, men i 2 forskellige farver. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan vise det, fordi hold da op, hvor er det smukt garn. Ja. Det skinner så smukt. Det, det er sådan Det er så lækkert. Det er fra, jeg købte hos butik Smuksak. Det er Lana Gatto. Det er sådan noget sugar garn. Mega blødt. Ja, det virker sådan lidt køligt. Ja, Ja. og det tror jeg faktisk også, det er. Farven på denne her, hvad skal man sige, flødefarvet-agtig. Ja, det kan man godt. Den hedder 7548. Og den anden her, den hedder 8722. Og det bliver jo bare, det bliver et eller andet form for, de skal ikke strikkes sammen. Det bliver noget tige, noget top. Men jeg faldt bare for, at jeg synes, den skinner simpelthen så smukt. Hvad er løbelængden på de der små, fine nøgler? Det er 125 meter på 50 gram. Okay. Jeg har i hvert fald nok til en t-shirt eller en top. Ja. Er det dyrt? Nej, Nej, det var det ikke. Jeg kan ikke huske, hvad det kostede, men det er ikke sådan noget, hvor man siger, at det har man ikke råd til. Slet ikke. Jeg faldt bare for det, så jeg synes, jeg kan godt lide sådan noget garn, der er lidt blankt og sådan Ja, noget. det er også Den, eksklusivt. ja, den sidste ting, den er her i. Jeg så på Instagram, Knitwear by Maki har udgivet en ny opskrift. Og lige så snart jeg så den, så faldt jeg bare for den med det vunds. Jeg ved ikke, jeg kan godt prøve at vise det. Jeg synes måske, det kan være lidt svært at gengive. I har måske også selv set den på Instagram. Det er en helt ny, der lige er udkommet. Som hedder Malina V-halstop. Jeg synes, den er mega flot. Og det her garn, det falder jeg fuldstændig i svime over. Det er bare smukt. Prøv lige at se. Ej, hvor er det blødt. Hold det op, hvor er det smukt. Ja. Jeg er fuldstændig vild med det. Det er i viskose. Det er sådan rødligt, eller bordeaux, Ja, brun med guld. med noget guld, jeg ved Ja, ikke. Ja. Viskose og ren ny uld. 70% viskose og 30% uld. Men hold da op, hvor er det smukt. Ja. Så den måtte jeg simpelthen bare... Og den kan man nøjes med de 3 små ja, nøgler, det er du et har. kit, jeg har Det er et købt. kit, ja. Jeg går ud fra, at jeg kan nøjes med de her 3 nøgler. Ja, ud fra den størrelse, du har valgt. Ja, lige præcis. Jeg tror, jeg valgte. Det hedder den hedder medium Ja. large, eller... Nå nej, det hedder den ikke. Det er der, hvor det har... Jo, Jo, det du kan også se det her. Det er en large, ikke? Jeg har valgt, og der skal bruges Der er 3 Ja. nøgler Ja. til en large. Man kan også strikke det, hvis man synes, der er et garnalternativ på 100% cashmere, men det er så også en lidt anden pris. Det her, det var det kit, hun havde på sin hjemmeside, da jeg købte med denne her type garn. Så den skal jeg også have på pindene meget snart. Jeg synes, det er meget smukt, og jeg synes, den er mega lækker. Ja. Så gå ind og kig på hendes side og på hendes Instagram og se den meget smukke top. Jeg har altså ikke købt mere. Der er også nok. Ikke? Jo. Hvis vi lægger dit og mit sammen, så er der nogle forretninger, der har været glade for os. Ja. Kan vi ikke bare sige det? Ja, Ja. så er det. Det skal noget nyt til en gang imellem. Og selvfølgelig har man jo også sit lager. Altså, Jo, man har jo det har lidt. man. Så det er jo også Altså, har du et meget stort lager? Ved du det? Har du styr på, hvor meget du har? Nej, Nej. overhovedet ikke. Slet ikke. Du har ingen fornemmelse af, om det kylet er. ind i skabet. Nu har jeg også hamstret uspundet garn der fra Sverige. Jeg har det der fra nutiden garn hedder det. Der er ustyrligt meget. Så det behøver jeg ikke at have mere af nu. Nej. Og der tænker jeg også, det er også noget med at få taget noget af det frem og få strikket sammen med sine rester og få lavet nogle tæpper. Ja, det går det skal jeg jeg også også have gjort. spekulere over. Det skal jeg også gjort. Hvad det hedder. Jeg har faktisk købt fra Holtzgarn har jeg faktisk købt 2 cones, og det var med inspiration fra Hverdagsrum. Ja, den har jeg også. Ja, hende hun har er jeg også også i set. gang med tæpperne, og jeg har faktisk den samme tæppeopskrift i mit arkiv. Ja. Så jo. Det har jeg faktisk købt garn til. Det står hjemme i en kur på gulvet. Jeg har så ikke købt Holst. Jeg købte
noget drops, der var på tilbud, og jeg er slet ikke sikker på, at jeg har købt nok, men det er jo lige meget, Nej, fordi det er så er bare, man kommet i gang. ja, og så, Det er jo ikke noget med farven skal nej, med til, det er jo lige hvis meget, det er en anden fordi farvelot. du får håndfarvet garn med, og mit, det bliver, ja, det første, jeg har lagt til side til, det bliver selvfølgelig nogle lyserøde rosa toner, men jeg har også planer om, at jeg godt kunne tænke mig i sådan lidt mere brunlig, beige, grønlig, et eller andet. Jeg synes, det er en fantastisk idé. Jeg glæder mig faktisk til at komme i gang med det. Ja, det gør jeg nemlig også, men jeg tænker, det kommer vi vel også på et tidspunkt. Ja, måske, lige når det lige over bliver sommerferien. Ja, det skal vi så lige tænker væk jeg, skal i gang. fra det helt varme vejr, ikke? Ja. Nå, men det vil sige, at vi ved ikke, om dit garnlager, om det er 10 kilo, eller om det er 30 kilo, eller vi ved det ikke. Altså, jeg kan da isolere værelset derinde, tænker jeg med det, så... Ja, okay, så lidt har du. Ja, det har jeg. Og det er, jeg ved jo også, der er flere af jer andre, også jer podcaster, som er derude, der også fortæller om, at det er jo en hobby i sig selv at have alt det her garn. Vi samler jo lidt på garnet. Noget garn ligger lidt længere, noget garn bruger man med det samme, men jeg bliver utrolig inspireret. Jeg har købt sådan et vitrine-agtigt skab med, ja, det er det jo med glaslåger, hvor en del af mit garn ligger i. Og det der med at gå ind på værelset, og så stå og kigge på det, og få nogle idéer, og bare mærke og se alle de her smukke farver. Ja. Det elsker jeg. Man kan shoppe i sit eget lager, Ja, det er også tilfredsstillende at tage noget frem. Altså nu bare den vimpel her, jeg har hæklet, altså det var jo små stumper, og noget af det var der lidt mere af, noget man har strikket til en bluse til mit barnebarn, og noget kan jeg slet ikke huske, hvad strikkede jeg egentlig i det. Nej. Men at man får brugt noget op, der er bare en eller anden super tilfredsstillelse ved det. Altså det er fedt at købe nyt, men det er også fedt at bruge noget af det, man har. Og jeg er blevet bedre til, hvis jeg har mindre snutter og gemme dem. Før i tiden, der var jeg hurtig til barn. Det kan jeg ikke bruge til noget. Nej. Men nu, når man er blevet inspireret af at se alle mulige andre, så kan man måske lige lave en stribe, hvis det er noget strømpevenligt garn, eller i et tæppe. Eller... Men altså, det kan jo godt være på skaftet på strømpen. Ja, det skal der ikke på de slidflade steder. Nej, det sker der jo ikke. Det sker der ingenting ved. At det ikke behøver at være strømpegarn, det hele. Det... Så jo, der er rigtig lager, hvis du kigger derover på regionen. Ja, men jeg siger, at der ligger garn sådan alle vejen. Ja, det gør der. Ups. Og så alt det, jeg ikke kan se, men jeg har jo fået lov at været inde i rodeværelset. Jeg har været inde og kigge lidt i gemmerne og se noget af det, og det skal jeg helt sikkert igen, fordi nu er det noget tid siden, jeg har været her. Ja, der så er jeg også nogle kommoder derude, I har haft fingrene i, der er Ja, men var det, hvad vi havde i dag? Det var det. Vi håber, vi kan nå at komme på igen om nogle ugers tid, inden hvor vi starter sommerferie. Vi har nogenlunde sommerferie samtidig. Forskudt med en enkelt uge. Ja, så vi håber, vi kommer ind og tjekker ind hos jer igen om små 3 ugers tid. Ja. Lige inden sommerferien. Lige inden Jakob på ferie som den første. Ja. Her 1. august. Ja. Synes vi, det kunne være rart lige at få, det bliver nok lidt kortere afsnit, men bare lige at tjekke ind og også få sagt god ferie til jer, der ikke har været på ferie endnu. Ja, og ellers så god ferie til jer, der starter nu, eller er i gang. Vi håber, I får strikket en masse, får nyt det fantastiske vejr, eller hvis I er ude at rejse, sidder ved poolen og får kreeret noget. Og som sagt, endnu en gang, tusind tak for jeres den overvældende opmærksomhed, og tak fordi I gider at abonnere. Vi håber, I bliver ved med at abonnere. Vi håber også, der er et par stykker mere, der har lyst. Vi håber, I vil give os en thumbs up, og meget gerne en kommentar, hvis der er et eller andet. Vi gør vores bedste for at få svaret på det hele. Og hvis vi ikke lige når det samme dag, så holder vi begge to øje og prøver at gå ind og svare hurtigst muligt. Så hvis der er noget, vi spørger om, så gør I bare det. Skal ikke holde tilbage? Nej, slet ikke. Ellers så tænker jeg bare, at vi skal sige tak for i dag. Fortsat dejlig weekend. Ja. Og pas på jer selv derude, og pas på solen, og nyd det, og hygge jer med jeres strikketøj. Kan I have det godt? Hej. Hej hej.